on good authority that Franz Kriegeld, one of Valeria's top lieutenants, is operating out of the Mediterranean. Seems like our favorite terrorist industrialist is dipping his toes into biological warfare on a private island. Your mission is to breach the facility and get a sample of any biotech he's developing. So pick out your gear and get to the deploy zone. You're leaving ASAP. Welcome to Operation Så vi skal med båden her. Deploying. Okay. Tror du så ikke, vi møder nogle fjender? Jo. Det er sgu da Danger Zone bane. Nu er det Danger Zone. Det siger Rocco. Der er. Vi har 4 modstand. Ej fuck, den ser creepy ud, den her bane. Jeg ser en. Du trammer som et fan. Hvad fanden? Jeg troede lige... Jeg kan godt bruge et headset snart. Hold kæft, du larmer. Ja, din larmer også. Der var et fjende. Men han stod med en MP7, hvad fanden får de sådan noget fra? Er det bare botter, eller er det godt nok... Ja, det er bots, vi bare skyder. Det er bare jerndøde bots, okay. Sådan. Nu har jeg trykket. Men der er der ingen fjender tilbage, eller hvad? Har vi udredt det helt lort? Jamen, hvad fanden skal vi så? Skal vi bare videre? Vi skal finde laboratoriet i stedet. Alright, there's the Caspar. Ja, Caspar. Secure the area and find a way into Og hvis the de Caspar. underground tunnels. Ja, jeg er klar. Og på Levent, er ikke med. Nu er der 8 fjender. Ja, du skal lige med. 8 fjender? Ja, det er der nu. 8 alive. Fucking hell. Okay. Jeg ved hvorfor. Det larmer, når vi går rundt her. Bum, bum, bum. Ja, det er helt vildt. Kan vi sneak? Den der lukker af her. Det er sgu en fed måde at lave Sirocco på. Fucking hell. Der er masser. Nu kommer der lys på os. De stod alle sammen deroppe. Fuck! Du er ramt. Der kører sgu sådan lys rundt. Pas på. Det er ikke ser dig. Skal det ikke bare skydes? Der er vi 2 eller 3. Jeg får den. Ja, men så er det spændt. Scout et eller andet sted. Han er deroppe. Ding, så er der ryddet op. Okay, hvordan får man så liv? Okay, det er lege med. Han er der skal. Dekel der også. Bam, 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 bam. Der er scout heroppe. Scout, den skal jeg da have. Hvis det er hans scout. Hvordan fanden kommer derop? Den anden vej rundt. Hvad med health shots? Ja, det kunne jeg også godt bruge. Vi kan ikke komme derop. Jeg købte da godt nok alt deres... Nå, jeg prøver lige skal jeg lige prøve at åbne, eller vil du prøve at gøre? Ja. Men vi skal finde vej til tunnerne. Skal over og tryk på. Skynd dig at tage den. Skynd dig at tage scouten. Ja, MP7'en her. Ja. Jeg har mega godt tændt. Der er ikke så mange. Fuck, jeg har godt brugt et headshot, mand. Jeg hører nogen, der kommer. Der er en Phoenix. Han skal have mega mange skud på fod. Fuck. Den der. Fucking den mand. Fuck. What? Hvad er han for en træls en? Er der headshots nogen steder? Jeg har ikke set nogen. Hvad så når vi dør? Så bare forfra går vi på. Ja. Okay, der mangler en. Så. Der er ikke nogen, der har nogen æg. Han er 90. Jeg har 96 skud i... Der er headshots her.
Ja. Der er også ammo her, hvis du har brug for det. Hvad er det, der ligger? Er det shotgun? Det gider jeg ikke. Skal du have ammo? Nej, jeg er rigelig. Men flere healthshots, det vil da ikke skade, men der er nok ikke flere end det ene der. Ja, jeg vil godt også bruge. Det har jeg ikke noget. Der er sgu et til der. Det kan være, der ligger flere. Er der flere healthshots? Prøv lige at søge. Fordi jeg har 54 liv. 76. Jamen så tag det her, jeg har 76. Må man gå tilbage, kan man det? Ja, det tror jeg. Jeg må da næsten være headshots. Jeg tror ikke, vi er glemt at kigge efter. Der var et der. Ja, det var det. Jeg var ikke klar. Har du fundet et? Ja. Sygt. Så tager jeg sgu lidt her headshot her. Prøv lige at tjekke, der kan jo lidt flere. Hvor fanden skal vi så hen? Nå, vi kan gå helt tilbage. Jeg prøver lige at kigge bagud. Der skulle ligge noget... Nej, huset, der har vi været inde. Det er da meget fedt, de har puttet. Der var molotov også. Er du ude på hånden derude? Jeg er lige ude og se, om der er noget guf. Jeg har fundet porten, vi skal ind her. Jeg kommer lige straks. Der er nogle pistoler. Glock, hvor det var... Jeg gider ikke. Nå, jeg kommer op igen. Og nu er vi da loaded, trods alt. Ja, du kommer bare lige over til teltet der igen, så jeg står over. Stolten her. Må da ikke, man kan spille dem her flere gange. Det er faktisk meget sjovt. Ja, det er meget skægt. Ja. Der kommer jo nok en ny co-op mission igen. Næste uge. Ja. Så. Åbn dør, så headshot der. Ja. Men det er den her dør, vi skal ned af. Nå, jeg tror det var store. Vi skal nemlig ned i undergrunden. Med en scout. Ja, good luck. Ja, good luck. Wow, man kan gå på de her. Men jeg tror vi skal ind ad døren der. Jeg tror, vi skal følge rør. Nej, okay, der er en dør der. There's the entrance. We don't know what sort of opposition is down. Det er fandme fedt. Det må de godt lave i Danger Zone, det her. Der er rør, sådan sjovt. Ja, det er den. Nej, ja. Vi kan ikke åbne døren. Der er ikke. Jeg hører nogen snakke. Der er nogen, der snakker. Døren, den kan jeg ikke åbne. To fjender nu. Ser du den? Nå, okay. En død. Han der. Det er ikke mange kills, jeg når på. Ej, jeg skal nok lige... Jeg holder mig lidt tilbage. Satan. Ej, vi er jo også dumt som snot. Der ligger sgu en P90, jeg tror lige at... Og hvad er den? Hvad har du? Jeg troede bare, man kunne få den samme, men det kunne man jo ikke. Det er fint nok, jeg har nok skud. Der er masser af ammo derinde. Se det. Der ligger også en P90 mere. Det er det. Kan man ikke åbne? Enter et eller andet sted. Nå, det er derinde. Okay, der kan man komme igennem. Jeg tror, man skal skyde på den der røde en der. Ja. Der. Okay. What? Okay, kan du skyde på den? Hvad er for en? Det er den her over. Nå, den der ikke. Så skal bare hurtigt igennem. Med det samme løber du bare. Sådan der. Du er inde i rummet her. Ja. Der er kævler. Ja. Der er kæmpe kævler. Har du huller? Ja, hvor meget kælver har du? 138 om dig. Ja, 167, så er det bare. Det kan man ikke tage, eller? Heavy armor. Jo, det tager bare 100 år. Nå, shit. Så er jeg på 200%. Der ligger også et headshot der. Vi kan tage et hver. Er der 2? Nå ja, bare haps. Nå, du får det et her. Tak. Hvad er det her? Jeg tror man kunne tage de gasmasker der. Hvor meget ammo har du i din P90? Har du det fuld? 1.500, ja. Der ligger måske noget i den der. Så er bare det her. Okay. Sådan der. Er du klar? Jeg er klar. Hvad sker der så nu? Det er lidt så Resident Evil. Du kommer ind i et nyt rum. Eller det er... Well, hello. Hello. Now, this is a fascinating situation. It's rare to have visitors here of their own volition.
Though seeing the source of this interruption, I suppose I shouldn't be surprised. Felix truly has an eye for talent, doesn't he? But defeating Valeria's ideologues is one thing. Surviving against proper killers is quite another. Det er en arena, det her. Det bliver ikke sjovt. Det tror jeg ikke. Attention! Åh, nej. Whomever brings me the head of Fuck. these intruders will be granted their freedom. Kæft, det er uhyggeligt, det her. Jeg blev knifet i ryggen. Kom så! Prøv dem med Karsten. Nice. Fuck. Jeg blev bare knifet i ryggen. See who the lucky winner is. Ja, det var ikke jeres små fangedragter. Små fedte røven. Your talents are wasted by serving Felix. det gav nok You have kills, det so der. much more Nemlig. potential. If you survive, perhaps I can show you what you're really capable of. Hvad sker der nu? Der er en, Jeg ved. Dig? Ej, kender. Flasher. Skyder du dem? Ja, hvor er du hen? Står ham bag. Fucking hell. Har du? Nej, ikke helt. Han kommer over mod dig. Fuck, Karsten, det er mange. Hvor er du hen? Han løber over gelænder. Sådan. Headshot. Wow. Er det dig, der skyder? For For satan. Hvor er de headshots hen? Nu! Hvor meget liv har du? Ej, 28. Jeg har et headset, hvis du vil have. For satan da. Vil du have det? Der var, ja, jeg kan da godt bruge det. Sådan der. Jeg tror, jeg købte ret meget der. Jeg har 3 skud igen. Der må ligge noget... Der er ikke noget våben. Jeg er på 52. Vi kan ikke rigtig komme derop, tror jeg. Nej. Men der var en, der havde en AK deroppe i hvert fald. Men jeg tror måske, vi kommer derop. Det er en ret stor bane, det her, føler jeg. Kæft, den er syg, den bane der. Jeg var bare zombier, der nærmest kom efter. Så kan komme hjem. Nej, kan vi så ikke. Skal man så... Der ligger en shotgun, den tager jeg, tror jeg. Der er jeg lige. Jeg har sagt, at der ikke er mange bød. Er du med? Prøv at høre Det var det sygt nok, man skal over gelænderet her. Prøv at høre. Er det Nova? Bang! Sortoffen, den er mere, der er mere umf i. Jeg vil lige tage noget af det her ammo her. Bare gør det. Jeg har smidt min P90. Der var 3 bønder. Bare tag det hele. Jeg har nogle headshots. Der var sgu en knap. Forkert kode. Prøv igen. Prøv igen, prøv at tryk. Fedt. Vi gør det sammen. Ja, på hver side. Der er en kørestol. Hvad er det? Der var den. Hvad er det? Det er det der virus, jeg skal hente. Nå, det er virusen, vi skal... And so you found what you were looking for. But consider this. Headshot. Why do you Oh. think Felix knows so much about this Tack. place? Perhaps you don't have the whole story. Perhaps I am not the demon he is making me out to be. Men du... Nu kommer de. Et eller andet sted, der var en dør, der åbne. No! Wow. Pas på. Jeg Kommer. herovre. Der er en med heavy arm. Karsten! Der er ild.
It's really not in your best interest to leave. Fuck. Stay! Return to samples. Join my experiment. Det var And if hæftigt. you emerge Har de ikke AK? victorious, I will show you how the world truly works. Jeg kan lille. You could be so much more than Felix's cat's paw. Så vi skal igennem her. Prøv sgu. Du har ikke tjekket for help shots, vel? Nej, jeg kan ikke. Kan vi gå Bare ud igen. best? Der er dør her, der er åben. Revolver, var det noget? Jeg vil holde din. Kævler. Sæt i Hvor meget har du? 116. Jeg har Hvor meget har du? 101. Du kan bare tage den. Mangler du ammo, så er der bagved. Jeg tager bare... Hvor meget... jeg har fuld allerede nu. Bare tag til din. Er din også fuld? Ja. Så tager jeg sgu til din. Og Så tror jeg sgu der. Så er der fuld hus næsten. jeg har lige brugt headshot med. Det er ikke sjovt, når den der store Phoenix, der den kommer. Og en, hvad har du? Ej, du bare tag det. Du kan bare have det. Nej, Ette. Sikker? Ja, ja. Bare ikke dø. Nu er vi så langt. Det skal nok blive sjovt og underholdende, det her. Der er en dør. Jeg kan ikke lide. Og vi har 28 minutter til at klare banen. Ja, det burde nok. Indtil videre. Tror ikke vi når det. Jo, der er en stige op. Der jeg fik lidt headshot. Der ligger også en gasmask der. Nå jamen, er det den gode gamle stige, som vi husker den? Ja, hvad må der ske op for enden af den? Ja, jeg kan flashe op, hvis der er. Så kører du op. Glad you made it out of there in one piece. Flash We got a helicopter standing by for extraction. Get down to the coast and secure a landing zone. Vi skal ned efter. Der er en deroppe. Han er LP. Sygt. Jamen, der er en mere. Med AVP til den anden side. Der er en, der var nede ved bjerget dernede til venstre. Så hvad? Ja, En kommer ikke tæt på. Har du ham? Godt ham. Nej. Hvad går sidste dude, han er? Nej, der er to. Jeg kan ikke lige se noget. Kæft, det er sygt lavet, det der. Der er smoke. Skal bruge Det var som- dome. Ja, det er da meget federe. Nu er han... Der er en, der skyder for mig. Ja, der er en til venstre. Jeg ved ikke, hvad jeg bliver skudt for, jeg kan da være. Og der er en til højre, jeg så. Der, han er lige bag ved stenen. There's a helipad nearby. Forsøgte at ramme ham i And we'll nakken. get you out of there. Der er ekko her, vil du have den? Det, ja, så kan jeg få lidt øvelse på den. Jeg tager lige min Der er M4 også. M4. Ja, med silence. Det vil jeg gerne have, faktisk. Så er det Hvor jo. er det? Hvor der er headshots. Tjekker lige huset her. Okay, vi skal finde sådan en helikopter landingsplads. Der er headshots. Det er vist din tur til at tage kævler. Det er der her. Der er masser Hvor meget af kælder har du? Jeg har 196, så... Og jeg har faktisk også et headshot. Har du headshot? Jeg har et headshot, det er fint. Ja. Jeg venter lige med. Har du fuld bønder? Jeg lige Så kører bare op. lige fyre i der. Jeg kan ikke have mere. Det er en B52 på sengen. Det er rart lige at have sådan en ved hånden. Ja, lige præcis, hvis der kommer nogle bønder. Taliban lige vælter ind ad døren. Men var der ikke AVP heroppe? Jo, det var deroppe. Der. Deroppe på en af de der. Kom der. Kan man komme derop? Så du stigen? Ja, der er AVP her.
Bum. Nå, tog du stigen? Vil du ikke have det? Du vil hellere hoppe op. Tog du, vil du ikke have pæn? Skal jeg prøve det? Så prøv det. Ja, tag den. Så Så vil jeg gerne have Echo. ja. Der er ammo her. Ja, fedt nu. Det er da bare træls at høre på lang afstand, når fjenden har den. Nå, hvad skal vi hen dog? Hvor mange kills har du? 30? Ikke nok. Ikke nok? Nej, man kan aldrig få nok. Nej, jeg har 17. Jeg ved, du har mere. Hvorfor? Ja, du har sgu sætte den. Det skal meget godt. Jamen, det var sådan nogle straffefanger, mange af dem. Okay. Hvad fanden? Er det ikke? Det er dig, der har det der. Det er dig, der har virusen, er det ikke? Der er halvshot. Jo, der ligger halvshot mere på hjørnet. Så, gjorde det ikke det? Nej, kan man åbne det her? Nej. Ja, jeg tror nok, jeg har 2 halvshots. Jeg fyrer lige det ene. Der plejer at ligge 2. Nej, det var sgu ikke halvshot. Hvad fanden er det? Tror vi skal ned her? Ja, det skal vi. Ja, det skal vi. Det var mig, der åbner døren her. Ja, vi skal også snart til at have fingre nu. Måske. Vi ved ikke, hvor lang tid, hvor meget bane. Nej, det kan jo godt være, at banen er mega stor, mand. Nej, blev helt. Er hun med på en kigger? Ja, Sofia, hun tager med, ja. Ja, det er meget fedt, sådan noget her. Jeg så en, der løb forbi dig. Ja, det gør også. Jeg har smoke, men det kan vi ikke bruge til noget. Går du lige ned og flækker dem? Og du skulle stå af AP. Hvor blev han af? Nej. Hold da op. Carsten, nu. Hold da. Så en mere. Ja. Det var en heavy... Hvad? En heavy Phoenix? Ja, han skal have flere skud. Sigt ham i hovedet med Evan. Så er det hurtigt. Sådan. Hvor er den sag man i? Hvor jeg høre det? En mere. Død. Tak. Sindssygt. You wanna play? Han er i bussen. You wanna play a game? En mand der. Ammo her. Headshot. Hvor mange healthshots har du? Jeg har 2 nu. Jeg har også 2, okay. Så det jeg er tror godt, fint man lige skal bruge et. Der er håndgranater. Deagle. Nej, det har jeg. Flashbang. Smoke. Væk med den. Jeg vil have håndgranater. Ja, det var lige frem, fordi man mangler armor. Men man kan lige skal tage, når det ligger. Den kommer over herfra. Det er dobbeltknapperen igen. Ja, vi skal åbne samtidig. Ja. Klar? Ja. 3, 2, 1. Okay. Au. Au. Blev du også om det? Jeg tror, vi er ved at nærme slutningen. Det her, det kan vi kende, synes jeg. Efter du larmer. Sneak! Skal jeg snige? Nej, det er lige mig. Du lader mig ad åbne også. Jeg vil op og se. Der ligger en guldmønt her, og slynger rundt. Nogle hvad er det? Ja. Ej, det er fedt. Tap. Collectible coin acquired. 1 ud af 3. Okay, vi skal have 2 mere. Jeg kunne lige, kan man komme op her? Det kan man ikke. Jeg tror, det er afgrænset. Ja, det var den gode gamle base her. Det der, jeg plejer at stå. Hvad fanden? Jamen, rummet er ikke helt sig selv. De laver helt vildt om. Wow. Kan man noget her? Ikke skid. Tønder bagved. Bare pluk den. Er det her ikke helikopterlandingsplads? Jo. Great work. The helicopter has been dispatched. ETA 1 minute. Haha! Nu kommer der garanteret vinder. Ja, nu kommer der rigtig mange. If I may have your attention. Ja. If you do not stop these intruders, you will find yourself in the next round Vi of får travlt nu. experiments.
Nu skal der godt nok headshots højre og venstre. Ser du nogen? Ikke lige om. Jo, jeg ser en. Fuck. Der er en med op. Der er mange. Tag et headshot. Jeg holder dig. Der sidder gas. Giv den gas. Maybe I'm not motivated. Der er en mere sted. Au. Jeg skulle aldrig gå. Kom en kop. Ej, det koster faktisk en del ved at stå lige her. Fuck! What? Solen kommer også. Der er ikke nogen helikopter. Hvad? Hvorfor kommer helikopteren ikke? Jeg tror, den er sprængt i luften. Jeg har to en SG, nu skal vi riste dem. Jeg tror, du skal op. Skal vi op? Skal den her? Den er rigtigt. Ja. Fuld ham. Der er ingen tid at spille. Au! Der er en skyder. Der ligger en flashback. Kig væk. Fancy. Det er noget 6. Nu skal den bare fuld hammer væk. Der ligger en mønt deroppe. Hvordan fanden kommer man derop? Shit. Og så Karsten. Ja, du går vej. Så er det bare spray i munden. Fuck. Kan du plukke ham? Hvor er han hen? Det var så Karsten ned. Hvordan får jeg den mønt derop? Den får vi den op. Den kan vi sgu da ikke nå. Prøv lige at se, om jeg kan komme op. Det kan være, at vi automatisk kommer op. Ja, vi skal den her vej. Den mønten fik jeg i hvert fald ikke. Nej, vi fik da ikke mønten, ne? Hvad for noget? Nej, vi fik da ikke mønten. Nej, jeg ved ikke lige, hvordan man skulle komme op til den. Det er nok noget med at prøve det igen på et tidspunkt. Det var da meget Ja, det var da meget fedt, faktisk. Så jeg synes nok, det lige gik amok, da helikopteren ikke kom alligevel. Ja, de tog røven på os. Ja. Det var godt, det ikke var 10 af de der store, tykke mænd. For satan. Så der ved man. skideren. Sådan en med den der M249 eller en gav. Og så en gang shotgun. Fik klaret vi den så? Operation Reward. Fik du den også så, eller er det kun? Ja, jeg har også klaret den. Okay. Må man så køre den igen også? Altså, man kan sagtens køre den igen, hvis man har lyst til. Ja. Og ellers så kan vi selvfølgelig tage en Sirocco.